Altså som, ja, rapper Emil Simonsen meget ramte sagde, der er 25 millioner gris, hvornår har du synes, set yeah. Altså, når en rapper ligesom kan ramme den så meget på sømmet, og det er ikke noget for at tage fra ham, så skulle landbruget måske tage at styre sig. Pollen er jo planten sæd. Ja. Så det er jo faktisk sæd, du rammer rundt og får i ansigtet. Ja, ja, ja. Men ja. ja, det er fint nok. Det, går sgu ikke noget. Du ser jo aldrig tænkt på før. det, <laughs> det er helt fint. Øh, noget af det, man også får i hovedet, og det gør vi alle sammen, det er jo alt det dejlige CO2. Og derfor så har regeringen nu efter øh, lang tids møffen rundt om troet øh, barslet med en CO2-skat. Det er jo noget af det, der er rigtig mange, der har snakket om. Ufattelig, at Mette har tid til at være i Ukraine. Burde hun ikke være i gang med at længe sig til porten ind til Aalborg Portland op i Hjertelandet? Der er ikke noget at længe sig for, for de har fået en rigtig Aalborg-pris på det her. Det er så godt. Regeringen er kommet med et udspil til en CO2-gift. Det skal i 2030, det er sådan en trappeløsning, det skal koste 750 kroner at udlede et ton CO2, hvis man er i virksomhed. Hvor meget er et ton CO2? In... Det, det ved jeg ikke. Altså... Hvor, hvor, hvad skal du gøre for at udlede et ton CO2? hammer en kulbil og køre de, de rundt. bliver nødt til at kreditvurdere et ton, så vi har noget mål. måle. Altså, vi, ja, men, det er for mig, det der. Fuldstændig. Men det, men det, kan ikke være super meget for 750 kroner. Og så tænker jeg, så det er, En firma, en firma som Aalborg Portland, de udleder millioner af tons. Helt vildt. Det er en stigning fra 180 øh, kroner, som det koster i dag. Så det er en stor stigning på, på CO2. Men den høje pris, den gælder så ikke en række af de største udledere. Fordi... Hvorfor? Jamen, det er det, vi kommer vi til. For eksempel Aalborg Portland, som er Danmarks største udleder af CO2. Den største lige Ja, de har fået god pris. Og de skal kun betale 100 kroner mere for hver ton CO2, der ryger op af skorstenen. Det vil sige under en fordobling af prisen for dem. Modsat en omkring femdobling for alle andre. Til dem, der, der måske ikke er helt asure med, hvad Aalborg Portland er, inklusive mig selv, hvis jeg skulle til sin cementfabrik. Ja. de laver good old hvordan, cement. Hvordan kan det være Danmarks største udleder af CO2? Der er næsten ikke noget, der udleder mere CO2, end at lave cement. Det er, en, det er også, jeg tror, det står for 5-6-7 gange den samme CO2-mængde, som al flytrafik i verden. Men jeg skulle til at altså, udleder Aalborg Portland mere end SAS? Ja, helt sikkert. Helt sikkert, men, men der har jo bare været en god lobbyarbejde fra byggeindustrien til overhovedet ikke at være blevet nævnt i alt det her grønne omstilling. Stort set. Det er jo altså flytrafik, biltrafik, en lille bitte smule øh, modeindustrien. Og hvor man må sige, altså byggebranchen står for altså aluminium, cement, det koster så meget. Vi skal bruge, energi. Det jo. Vi skal bruge sygt meget Kom med det. De bruger og bygger i sig selv. Højhus, øh, Carlsbergbyen, Nordhavn, alt det lækre. Højhuset. Øhm, de har simpelthen fået en, øh, de har fået en god rabat. Og det har de, fordi, som øh, skatteminister Jeppe Brugsen siger, at øh, det er simpelthen risiko for udflytning til udlandet, ved der er for store afgiftsforhøjelser. Og det er jo lidt det, der er hele problemet. Men så er det jo med industrier, der ja. bliver fanget af nutiden. Ja. Og så må man jo sige til Aalborg-Portland, så må I jo flytte til Bangladesh og yeah. lave jeres fucking cement. Yeah. Altså, good luck. Jamen, det er der sket før. Jamen, det er det, og det kan godt være, man rykker noget af industrien til et andet land, men, men vi er jo nødt til at starte med at lave det her. Vi kan jo ikke starte med bare at sige, at I får fuld rabat for det hele. Hvor store, altså Aalborg-Portland, er det sådan cementens mærsk? Altså, er de kæmpe store? Nej, ikke i udlandet. Nå, hvor mange er der ansat? Det kan jeg forstå. Altså, ville det være katastrofalt for, for Nordjylland, hvis, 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 det skete? Jeg tror for selvforståelsen. Det er en, øh, altså det er jo... Selvforståelsen? Ja, det er sådan ligesom, det er bare en stolt virksomhed. Men det er da ikke alle vores andre Det må man Nej, jo selv rode med, det en det er selvforståelse. Ikke. Der er, okay, der er, okay. Nej, der er ikke super mange ansatte. 1500? Er det så i 10? Men altså, lad os, lad os sige, det er, det, det er nogenlunde omkring. Lad os sige, det er 2000 i dag. Det er jo ikke super mange mennesker. De omsætter for, hvad skal vi regne om, øh, 1,2 milliarder eller sådan noget i, i 2010. Jeg ved ikke, hvorfor fanden der ikke er nogen nyere selv. Det er, øh, nej, det er ikke verdens største virksomhed overhovedet. Det er ikke sådan en mærsk og beton. Hvem slipper ellers? Skal vi ikke stige os blinde på Aalborg? Skal ikke have klinket noget? Nej, men dem... Nordens Paris, nu skal vi jo til den sløje udgave nede i Paris. <laughs> den fattige Paris. Den uægte. Det der, det der, er, det er, at man, man, skal have landbrug med. Det har vi hørt hele tiden starten. <laughs> og lige siden regeringen overhovedet trådte til, der skulle laves en landbrugsaftale, hvor der også skal noget at give. Og øh, den har man valgt at sige, vi venter til efteråret. Vi venter til efteråret med det med landbruget. Fordi det, det, vi kan ikke få det med. Så det er industri og erhverv, vi har med den her gang. Og så til efteråret, så kommer der CO2-afgift til landbruget. Og så må vi finde ud af transportsektoren. Så må de finde ud af, hvad der skal ske. Øhm, selvfølgelig er alle de the usual suspects sure over den her rabat, fordi det er uduligt, og, og det kommer til at koste penge, og det er slet ikke nok. Den her afgift, den øh, er på Klimarådet, og det økonomiske råd havde foreslået 1.200 og 1.500 kroner, og som så skulle gælde for alle. Så ved at sætte den op til 280 kroner, der kan vi sige, de kommer ikke så langt af vejen. Er der ikke et eller andet sted i det der? Det er der da helt sikkert også. Momsfritagelse eller et eller andet? Jeg ved ikke, om der er en momsfortagelse, men der er, jo, der er jo alle mulige fradrag altid for de her. Og så er der noget med, hvis du er en del af EU's kvotesystem, og så kan du også få rabat, og det er jo... Det har her... Hele det her... Vel alle sammen, er vi ikke? Jamen, det... nej, der er nogle virksomheder, der er... Er firmaet her en del af EU's kvotesystem? Nej. For ellers så skal vi til at være det. Det er vi ikke. Det er vi overhovedet ikke. Altså, det er luft, vi lukker ud. Og man kan sige, at der er jo masser af, af måder at omgå det her på. Der er en, en, sag om i, i landbruget, som jo så måske skal lukkes af den her. Det er det, der bliver kaldt matrikelfinden. Ah, ja. Som handler om, at øh, kæmpe landbrug, når de skal ligesom, certificeres og, og, leve op til nogle miljøkrav, så kan man dele landbrugsejendommen op, så det lige pludselig er tre matrikelnumre, hvor du så har tre stalle. De ligger godt nok ved siden af hinanden, de her stalle, men det er tre forskellige matrikelnumre. Og så er du lige pludselig ikke en stor drift, så er du bare en mellemstørrelse, og så er der nogle andre miljøkrav, du lever op til. Super irriterende for fragtmænd, det der med, når man deler matriklen op. Ja, og også irriterende for miljøet, fordi det gør, at du kan bare fyre den løs, uden at, uden at skulle leve op til de samme strenge krav. Men som, øh, som landbrugere siger, det har intet med det at gøre. Intet. Det er simpelthen bare, øh, fordi det er, det er nemmere på den måde, med lige at administrere det. Man vil gerne have noget mere boligskat. Ja, jeg ved ikke, hvad, hvorfor det skulle være smart. Og det er landmand Kasper Jeppesen, der står i spidsen for svineproduktionen på Tybjerg Gård, som er dem, der har lavet det her. Mm. Og han er ked af, at naboerne de er utilfredse. Man bor ved siden af en svineproduktion. Ja, øh, 20.000 svin. Det, det synes han skulle Jeg er ked af, hvis vores produktion giver anledning til gener. Det er der. Øh, der lugter sådan stort set hver dag forfærdeligt, og alt er fedtet hele tiden. Yeah. Øh, vi gør os umage hver eneste dag med ikke at genere vores omgivelser. Vi er klar over, at vi vokser i størrelse, øh, og så er vi forpligtet til at tage mere hensyn til vores omgivelser. Og der er ikke tale om at finde det med to matrikler. Vi har ingen bagtanker med at bygge på en selvstændig matrikkel. Det har bare været nødvendigt for at købe tre hektar mere jord, så vi kan bygge en grisestald til. Er det noget med, at vi faktisk ikke skal have flere grisestald? Eller er det bare mig? Nej, altså sådan, det, det tror jeg, vi skal. Det skal vi jo ikke. Nå, nej, altså som sådan burde vi ikke. Mm -mm. Men det skal vi. vi skal der kommer meget flere. skal meget færre. Jamen, der kommer vi skal mange skal flere. skal have en drastisk reduktion i antallet af landbrugsdyr, hvis vi skal have nogen som helst chance for at leve op til alle de der dystopiske tal, vi påskriver året 2030. Og Kæft, 2030, det bliver virkelig et virkelig ej uh, I told yes. you so år Er du galt? <laughs> Tæt på. Den hockeystæv, den jeg kommer hårdt i hovedet. Jeg håber ikke, jeg dør inden. Nej, altså som, ja, rapper. Emil Simonsen meget ramt sagde, der er 25 millioner gris. Hvornår du synes, det yeah. Altså, når en rapper ligesom kan ramme den så meget på sømmet, og det er ikke noget for at tage fra ham, så skulle Landbrug måske tage at styre sig. Og ikke bygge flere fucking svinestalle. Det er et fantastisk citat, det der. Det er helt vildt.